folkens, det er Comkeen og Sirk her. Velkommen tilbage til endnu et mega fedt afsnit inden for Scorched Earth-serveren, hvor vi håber, at jeres dag er mindst lige så fed som vores er, for vores. Den er rigtig god dag. Og i dag er dagen over alle dage. Er den ikke, Sirk? Det må man sige. Det må man sige, Comkeen. Nu det er dag, hvor Svik, han ryger rundt. Han ryger så meget rundt. Og det ved vi. Ja. Vi har fået de helt store guns. Det bliver han lilla. Det bliver lilla. Og der er håndjern til ham også. Og jeg har sådan en artefakt. Jamen, vi har så meget stof. Jamen, der er så meget til en god nat i byen, han har sagt, eller andet. Noget i den stil. Ja, hvis ikke det går for jer nu, så bliver det her et PvP-afsnit dødt. Det bliver ellers... Ja, PvP bliver det ikke rigtigt, vel? Fordi, altså, vi går bare ind og dræber ham. Ja, der bliver ikke noget kamp, sådan. Nej, vi går direkte ind og flækker ham, faktisk. Han mere tror, der bliver en kamp. Ja, han tror ikke, vi har en chance. Nej. Men han undervurderer, hvor meget tid du bruger på at spille aktie. Det gør han. I den grad. og også dig, selvfølgelig. Så du er jo du er total OP, men det ved vi jo. Altså, ja, vil jeg sige, alt hvad vi har at gøre godt med det afsnit, det er nok lidt din skyld. og ikke så meget min skyld. Okay. Jeg er nok mest bare med. Ej, mand. Du er ikke bare med, mand. Du, altså, så er det bare mig og Svig, der kæmper imod hinanden, og han har en masse håndlanger, som han kalder dem jo. Altså, det er jo det værste, Svig. Han ser jo ikke nogen som sin kammerat, jo. Det er jo kun, håndlanger, jo. Ikke? Altså, jeg tror ikke, man skal undervurdere, at jeg er supreme i CSGO. Så jeg får headshotet til at rulle med den her sniper-riffle her. Ja, lige præcis. Det er også det, jeg tænker, jo. Det er også det, jeg tænker. Det bliver nemt. Okay, så der er sådan en plan for i dag, ikke? Jo, ja. det er der, jamen. Altså, jeg regner med, at vi smadrer hans borg nedefra og op, kan man sige. Okay. Han har nogle få rock elementals og nogle two wyverns og sådan noget, så det er jo ikke noget synderligt imponerende dino, vi skal ind over to med. Wyverns? To wyverns, ja. Men har han mødt dig? Ja, det du er dragviskeren. Jamen, det er jo det. Det er jo ved han ikke, du har 200 wyverns? Åbenbart ikke. Jeg tror, han kan med to wyverns og en fucking quetzal. Hvad er han forventer? Jamen, jeg tror, han savner en tid ved Louis Nielsen, for at være helt ærlig. Ja. Jeg tror, jeg er med mig også. Henten på knækket. Lige præcis, mand. Så... Og har vi også flammekaster og sådan noget. Ja, yeah. Vi har alt muligt stof. Vi er så OP, mand. Det er helt vanvittigt. Ja. Så... 100%. Men altså, vi har jo været ude og scout lidt. Ja, du har vist mig lidt om, hvordan det ser ud. Ja, lige præcis. Så du ved, hvor vi har placeret vores rock elementals. Vi har jo set, eller jeg har tidligere set, at han har smadret 6 rock elementals før. Og, ja, han er, altså, han er, der har været sådan lidt optakt op til, ikke, hvor du har forsøgt at placere nogle ting strategisk, og så har han fundet dem og ødelagt dem, og så har han også ødelagt lidt af sit eget. Lige præcis. Ja. Så han tror jo et eller andet sted, han tror jo, at han har slået os tilbage til scratch, kan man sige. Ja. Og det har han jo slet ikke, fordi jeg har gemt noget til dig. Kom, Kim. Ja. Hvad har du gemt til mig? Jamen, dernede, hvor du og jeg, vi skal ned og danse sådan en hellig dans her på et tidspunkt. Hva? Ja. Er der en dance emote? Dance. Nej, skider han i stedet for. Danser ikke, skid bare. Så, men du og jeg, vi skal i hvert fald ned og danse sådan en form for hellig dans, sådan her, når vi går i gang, tænker jeg, fordi det vil være det bedste. Ja, jeg er klar. Og bruge den, tænker jeg, når vi skal på jorden og gå. Nu ved jeg, hvad du mener, men jeg har ikke set den før. Nej. Hvornår, at det er ikke til at starte, men kan vi lige vise folk, hvad det er, hvad de har i vente? Jamen, det tænker jeg et eller andet sted. Ja, nu skal I bare se her. Hvor kommer vi derover? Ja, jeg tænker, vi hopper. Vi går lige ned igennem huset her. Jeg tager en weapon. Ja, men det var også godt nok. Nemt der. Min stemme er en lille smule off, det er den, ikke? Eller bare mig? Jeg synes, jeg lyder mærkeligt. Synes du lyder mærkeligt? Jeg synes, det lyder mærkeligt, som om jeg er fuld eller sådan noget. Nej, det synes jeg ikke. Okay, mindre, super. Du overhovedet drikke, jo. Ja, det er forgås. I kan bare komme an, skrive og bæste for nomaderne. Jeg tror ikke, han ved, hvad der sker lige om lidt her. Nej, de er ikke rigtig, de er ikke rigtig med, tror jeg. No. Summon Dodo Rex. Double, double, toil and trouble. Call upon dark magic to summon creature of tremendous power.
300 kul, og der er 300 kul. Ja. Så hvis vi trykker light fire nu, ja, så har vi en Dodorix. Så har vi en Dodorix i 25 minutter, mand. 25 minutter. 25 minutter? Hvordan er sådan, kan den, den kan ikke flyve, vel? Nej, det kan den ikke. Men den kan spyde ild og alt muligt freaking insane. Kan man holde sig fra den? Jamen hvad fanden? Altså, prøv lige at se, hvad der sker der. Jamen. Okay. Skal vi skyde sådan en varselsskud, tror du, eller hvad skal vi? Jeg ved ikke. Er vi i gang nu, eller? Nej, det tænker jeg ikke, vi er. Jeg havde varselsskud over borgen. Jamen, han er jo nem at få. Ham den lille fede svig, der sidder derovre. What? Nu kom der en terrorbird. Terrorbird? Hvad er det, han vil? Nå, der er en død terrorbird, dø. Ej! Okay, så er vi i gang, eller? Åbenbart. Shit! Wow! Okay, jeg er på styr. Okay, det kan jeg se. Der er endnu meget damage, vil jeg sige. Au. Vi skal have sådan en lightning. Ja, jeg har en lightning nu. Ej, mand. Okay. Kan vi ikke samle cirk op? Jo, svig. Kan vi ikke tage ham? Men vi kan sagtens. Jeg bliver rundt på jer to. Så er det sagt. Altså, min vipper er næsten død. Næsten død? Ja, jeg tager en anden nu. Jeg hopper lige på en anden vipper. Det havde jeg ikke regnet med. Jeg har en lightning level 214 nu. Du tager bare ind fra huset af. Det var ikke en lightning, okay. Jeg er ret sikker på, at vi kan samle ham op. Okay, så PvP'en er i gang nu. Åbenbart. Tydeligvis. Ja. jeg var lige ved at bombe der. Så til, vi skal have en lightning weapon. Jamen, jeg rider på en lightning her. Okay. Jeg har svig. Nej, jeg har svig. Har du svig? Ja. Fedt. Lad os håbe, han ikke har en faldskærm. Det tror jeg ikke, han har. Det er ikke sådan ud. Jeg selv følger lige med, sikkert han dør. Ja, han er død. Sådan. Okay, det var nemt nok. Hvad gør hans quetzal så nu? Den står bare stille i luften. Og den skyder stadig, kan man sige. Men det er bare sådan, vi gør det. Vi skal bare have deres ryttere. Ja, lige præcis. Gud. So much PvP. Ej, mand. Jeg har ingen stamina på den her, mand. Jeg har masser at være med. Jeg er good. Jeg ved ikke, hvad for en af dem, der er dig. Jeg synes, det var efter. Jamen, jeg flyver på den der lightning der. Au. Man skal holde sig væk fra den der... Quetzal der. Den flyver stadig. Kan spawn på den, måske? Nej, det tror jeg ikke, han kan. Er du sikker? Jamen, så vidt jeg ved, så kan han ikke. Han kan jo bygge en seng på den, eller sådan noget? Ja, det kunne han i princippet godt. Okay, jeg har nogle birds of prey efter mig. Nogle af de der små. Nå. Vultures eller sådan noget. Ikke noget problem. Nå, jeg er lige inde og hente med Wivens her. Ja. Jeg ved da ikke, hvad planen nu. Er vi i gang, eller skal vi... kan vi gøre et eller andet? Jamen, det tænker jeg. Der har jeg sgu en mere her.
Dis! Jeg har dræbt to indtil videre. Nå, lad os lige se her. Hvor er du med mig? Så lader jeg dig være. Okay, men vi skal jo ned og dræbe, smadre deres base. Okay, nu er de på samme. De har lært det nu. Nu ved de godt, ja, hvordan de skal gøre. Vi skal ned og dræbe dem. Deres base, ikke? Jamen, nej, jeg er lige gang i deres weapon her, kan jeg se. Åh, der var lige ved at tage dig. Det håber jeg ikke. Og vi har mange weapons nu. Så ved jeg ikke, hvad for en af dem, der jeg skal på. Hvem skal dø nu? Okay, nu er vi over deres base. Shit. Shit, ja. Auto turrets, man. Auto turrets all the way. Hvad gør vi så nu? Jamen, skal vi i gang med vores rocket elementals? Det tænker jeg faktisk. Åh, ja. Vil du tage et par stykker, og så lige sende ned til dem? Jamen, jeg ved ikke, om vi skal have dig med, så jeg ser på, at jeg gør det rigtigt. Så jeg ikke fucket op. Det er sådan set bare lige at whistle jeg follow. Jeg har ikke nogen kigget med. Er det dig, der er heroppe med dem? Ja, jeg er heroppe. Super. Okay, har du taget et par stykker? Ja, jeg har taget. Det siger jeg. Oh god, jeg sidder fast. Bird of Prey, min bare, mand. Skal de ikke bare alle sammen derned? Jo, det tænker jeg. Hvis du kan få de sidste med. Jeg tager de sidste to af. Kan jeg whistle gennem min nej, det kan jeg ikke. Jeg har ikke nogen kigge. Er de på aggressive eller et eller andet? Nej, jeg mener bare, at de står på neutral faktisk. Okay, fordi jeg har ikke nogen kigger. Tror jeg ikke, jeg har i hvert fald. Okay, har jeg en kigge? Lad os se her. Har ikke nogen kigger. Altså, jeg tror, der er i hvert fald materialer, som vi kan lave inde i basen, tror jeg. Ja, det var mere, om vi skulle have det inde. Okay, jeg har dem på folder nu. Super. Hvor er du henne? Ja, jeg kan se dig. Jeg kunne se dig. Nej! Åh! Oh, Røsten, Bøben. Åh, må det ikke den her ved at angribe deres base eller noget? Så. Okay, jeg får min... Så de angriber nu. De angriber sgu nu, de sagde. Der er det ham, der har sådan en poison på, men. Nå. Alright. Så. Jeg har sendt de der rock elementals efter. Efter hvad? Efter hans pass. Sådan, jeg har sat den der enkelt ned. Åh! Auto turret! Get away! Ja. Oh, der er en efter mig. Poison Grimmer efter mig. Bare flæk. Jamen, jeg kan ikke. Så. Turn rate er alt for stor. Ej, jeg kan godt høre Sirx comms lige nu. Nej. Jeg løb tør for stamina. Det er et dårligt tidspunkt. Jeg hører snart tør for liv. Okay, har vi mistet? Vi har ikke mistet nogen rocket man nu. De går bare amok. De går bare amok dernede, ja. Det er konge. Det er lige sådan, det skal være, ja. Au. Okay, jeg sætter lige min på unfollow, og så har jeg sat den på attack, hans rocket elementer. Jamen, okay. Charlie, jeg tænker faktisk på, hvis du kommer tilbage. Ja. Så danser vi lige den lille dans der. Ja, lad os gøre det.
Men jeg tror, min Rocket Launcher gør ikke noget, Lina. Okay. Det er ærgerligt. Bare sige, bare whistle attack this target, hvis du holder T inde. Jamen, jeg har bindet en key til dig, men jeg ved ikke, om de er for langt væk til at høre. Jeg ved det ikke. Lad os komme tilbage og danse dansen. Det tænker jeg. Åh, jeg gad godt høre Sirks eller Svix Koms lige nu. Ja, det gad jeg også godt. Hjælp, hjælp, hjælp. Eller der er to ham fra sin gødsel. Åh, ja, det her var godt. Åh, ja. Gider man, havde han ikke regnet med, at man kunne det måske? Jeg tror i hvert fald, han har glemt det i hvert fald. Det var fedt. Det var mega fedt. Og okay, nu sidder jeg fast her. Der er også nogle fucking vultures her. Ja, de gør ikke noget lige nu. Hvis du bare lader dem være, så fordi lad de er sådan rimelig OP. Okay, jeg skal på en... Har vi en lightning? Vi har en lightning lige der. Men. Jamen, du skal op ride på den her. Hvad for en? Den her, vi skal ned og danse dansen. Åh, kan man ride på den? Ja, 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 ja. Åh, okay. Og så din eneste opgave er at beskytte mig, så jeg ikke bliver taget. Jamen, jeg tager Sparkles jo. Ja, han skal ikke bruge samme taktik mod mig. Nå. Okay, jeg smider lige den jabber nu, inden den dør. Jeg tænder ilden. Hvorfor har du ikke nogen bukser på? Jamen, dem fik jeg smadret. Nå. Er du klar til det her, mand? Ja. Jeg skal se, hvor hans kvitsel er sådan egentlig henne. De står hjemme i hans base. Nå, så han fik dem hjem igen? Ja. Okay, jeg er mega klar. Du er mega klar. Du er den. Jeg har nogle dinos der er fra tæt på. Jeg fik et chok. Jeg skal lige skudt de her til bordet her. Hvad? Jamen, den skriver, at dinos are too close to summoning. Okay. Så sætter du dig bare på en mester. Skal den tage fall damage, tror du, herfra? Ja, det tror jeg faktisk godt, ja. Men der er nok ikke så meget. Okay, den er på en. Den mister meget lidt. Ikke mere fall damage nu. Okay, højre klik, spyr den ind. Åh, på C gør den ikke noget. Det er der bider den. Okay. De andre ved godt, vi har en Dodo Rex i noget. Nej, det gør de ikke. Jeg tror, du kom op på serveren. Kan du ikke vise vej, så er jeg sikker på, at jeg går den rigtige vej? Jo. Det ville være ærgerligt at gå den forkerte vej. Hvor gik du hen af? Jeg gik bare den retning, jeg faldt ned, ja. Jo, jeg vil bare en gang nu. Åh, det er perfekt. Går du bare i gang? Bare at tage på den og prøve at vende. Jeg sidder fucking fast, jeg er meget sag med. Levels. Rock elemental noget. Nå, så er det godt, jeg har masser af armor. Det er vildt, den her. Den er de ikke forventet, den her. De skyder raketter på mig, eller prøver. Nej, det gør de sikkert. De sidder bare fast i alt den her. Homing missil. Nej! Jeg er død. Så åd den mig bare. Nej, men du skal spawn op i den der hedder den nye base. Du kan jo godt se, hvad for en af dem, du skal spawn i, ikke? Jeg kan spawn tre steder. Ja. Den ene hedder ikke noget, den hedder bare bed, og så er der 6 beds, 5 beds. Jamen, det er... Du spawner bare i dem, der... Ja. Men den står ikke på aggressive, tror jeg. Nej, jeg tvivler også stærkt på. Ja. Åh, gud. Okay. Er vi noget armor eller noget, der skal jeg bare gå mok? Du går bare loco. Okay.
Så jeg hopper bare på en ribbon og så afsted. Ja, det tænker jeg. Bare vi var nede. Ja, kunne jeg godt se. Hvad med vores rocket imellem? Gør de noget? Nej! Okay. Så. Fuck! Jeg blev grebet af min fugl, og så blev jeg bare smidt ned i vandet. Sæt ja, det var det, jeg gjorde. Nej! Og død dør, mand. Men Dodo Racing hygger dig. Jeg er rigtig bæstet. Nej, er jeg lukket ind eller så? Nå nej, jeg er med i Triton nu. Men skal vi ikke lige mødes? Og så tager vi alle weaponsene med over. Jo. Vi sætter dem på aggressive. Kan vi gøre det fra... Nej, det kan vi ikke fra selve mountet af, nej. Kan vi gøre det inden? Jamen, jeg tænker, hvis vi bare sætter dem på attack my target. Og jeg leder. Så videre uden held. Ha. Jeg har samtlige weapons klar herude. Ja. Alt muligt lort. Okay. Så du har nogle weapons? Jeg har en progress med sådan weapons, man. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan styre de der rock elementals på en eller anden måde. Ja, jeg vil bare godt ned og hælde noget af mit loot også, så jeg har noget at forsvare på. Ja, det tror jeg. Ja, det tror jeg slut med det. Jeg skal jo helt ærlig. Det tror jeg ikke, vi får det. Det er Riverns'ne og Rock Elementals'ne. Men vi vil kunne styre det der Rock Element. Vi har stadig noget, der går rundt og nakker, ikke? Jo. Det har vi. Jeg tager damage. Det gør jeg også. Ikke helt sikker på for hvad, men... Er de på aggressive vores... De er på attacking target, tror jeg. Okay. Blot der lige neutral også, så de forsvarer sig. Bye, Ribbon killed Bastet. Bastet er død. Hvordan er det med Rocket Elementals? Kan vi gøre skade på dem? Prøv vent. Skal vi have fat i den der? Vi har en Ribbon til at smadre den der. Vi har en Ribbon, der sidder fast dernede, har vi? Fordi, hvis vi kan få deres fugle, så vil det være suverænt. Jack killer nede. Ja. Og oppe her, vores ribbons er i kamp her. Ja. Kan vi sætte dem til at angribe nogle ting der? Eller er det kun... I don't know, jeg prøver at hjælpe dem herovre. Lige auto turrets. Ja, det vil være super. Så... Okay, det tror jeg rimelig meget damage af. Det går være en dårlig dag. Okay, nu satte den ned på attack. Men vi mister snart en weapon her. Dodo Reaction lever stadig. Bare weapon ned. Men hvad, okay, hvad blev vi sk... Var det ikke ikke fordi, der er rocket, man kan smide det her på den? Næh, altså, så skal vi have dem op ad sti. Jamen, vi har sådan en sti her, hvis det er. Kan du få dem den vej op, tror du?
Jeg tænker, den er der en anden vej, fordi de er alle sammen herovre i bagenden, jeg har lige nu. Så er der problemet. Der er en her. Kommer en! Charlie! Han fik mig. Godt. Det bliver der med mig ikke noget i dag. Byron was killed. Det er ikke så godt ud lige nu. Vi bruger for en plan. Hvem ja. Er det ham? Du har en Argentavis efter dig. Er det? Ja. Godt, Argentavis. Hvad for en er du på? Du er på ja, den ja, røde der, ikke? Jeg er på en Argentavis også. Men den røde, ikke? Jo. Super. Så går jeg efter den anden. Der er for mange lag spikes. Oh, der er meget damage nu. Auto turrets. Nej. Ja. Jeg prøver at få dem på deres Argentavis der, men jeg har svært ved at ramme dem. Ja, jeg har også sindssygt svært ved at ramme dem, men jeg har en, jeg har en lille idé. Det rammer med, ikke? Så små, det sker der. Oh. Sabertooth, man. Don't look. Jeg har mange lag spikes, mand. Okay, jeg er nede på jorden lige nu på Dodo. Nice. Er de med os, de her? Ja. Okay. De her rocklederne synes er altså vanvittigt, ja. De er fucking OP. Jack Keller døde. Follow all. Han kommer Argentavis, den kommer ned nu. Så, jeg fik dem. Jeg fik Wimmelsene på Argentavisen. Jeg bliver skudt fra et eller andet sted, jeg ved ikke hvor. Jamen, jeg har også prøvet at blive beskudt. Jeg lægger mig lige ned og begynder at snipe lidt. Ja, vi har brug for Magnus i Sniper Overwatch. Ja. Jamen, vi skal lige fortælle til seerne, at vi havde jo planer om, at vi skulle stream snipe sammen med Magnus. Vi skulle have... det er minigunnen, du bliver ramt af. Hvor fanden er den den? Jeg er på Dodo Reaction, by the way. Jeg prøver at få den op til deres spor der, men jeg ved ikke helt, om det giver mening. Prøver bare at få den op i hvert fald. Ja, bare nak dem. Jamen, hvorfor er de nede? Pas. Ham der. Satan. Rock Elemental. Hvis jeg kunne komme herop, kunne det altså være sindssygt. Det er ikke sådan noget. Sparkle sådan noget.
Bastet er i live igen. Hvad sker der? Jeg havde bare Bastet en gang. Jamen, jeg tror, vi har slået Bastet ihjel mange gange. Jeg hopper bare af, hver gang han kommer ind for at range. Åh, du flækker bare den borg, der gør. Ej, men det tror jeg virkelig, de er trætte, det der. Jeg kan se ham, han prøver at få gang i sin autotroll. Det er der altså ikke noget af. Jeg forsøger at grabbe dem af Wiven her. Jeg fik ham! Jeg fik ham af Wiven! Okay, jeg tager meget damage nu. Åh! Oh. Der står en et eller andet sted. Okay, han har fået gang i nogle autoturrets. Det kan jeg se. Hvad for nogen? Dem lige... Der er sådan en Argent Tarvis på dem. Jeg prøver at se, om jeg kan nå derover. Så måske falder sammen. Au, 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 au! Ja, ja. Prøv altså, de ryger nu. Dolorixen er væk! Nej! Ja, det er problemet. Gør noget som helst. Okay, vi fik magt ud af det. Flyv, lille fugl, flyv! Okay, jeg ved ikke, om de er stadig efter mig, eller om de gav op det. Jeg hopper på en rocket, man så. Nej, er der overhovedet nogen tilbage? Er de døde alle sammen? Jeg tror, de er døde alle sammen, ja. Åh, rip rocket, man. De var så gode. Okay, den fugle er nede. Jeg er såret. Jeg er sikker på, at de ved, at jeg stadig er i live. De står bare og står og streamsnipe efter mig, mand. Jeg står bare og jeg bliver bare ved med at kaste sten, ikke? Nej, nu grabber han mig. Motherfucker. Nej. Jeg sidder fast et eller andet sted nu. Jeg kan ikke komme op. Han har lavet en fælde til mig.